næste afsnit af Campinghygge, der skal du glæde dig til at møde en meget energisk pige, som er iværksætter og forfatter, og så hun rejst i hele verden. Og spørgsmålet er, hvordan hun rejser, om det er med fly, om det er ture, hun selv arrangerer, eller måske tager hun på camping. Man møder ofte, synes jeg, rejsende på sin vej, når man er på sådan en slags rejse, så anbefaler de et eller andet magisk sted, de lige har været. Så del med, om jeg vil stå i den situation og stå og tænke, det kan jeg ikke, for jeg har booket noget derovre hjemmefra, som jeg overhovedet ikke aner, hvad er. Glæd dig til Campinghygge med Ditte Julie her på DK4.